Nå, det var mig, der kørte her sidst. Yeah. Du bare følger de egne spor, og så... synkroniseret gearkasse ind. Nå. Du lægger ham på YouTube i morgen. YouTube ham, ja. YouTube moment, når vi lægger os om på siden her. Hvor er han på blot på en værktøjskasse? Fyld med værktøjskassen.